Sov godt, min lille skat. Vi elsker dig, vi altid besøger dig. Godnat, mor og far. Vi ses i morgen, smule. Vågn op, prinsesse. Det er en ny dag. Godmorgen, mor. Godmorgen, far. Kom nu, prinsesse. Vi skal ud og gå en tur. Husk din krone. Ja. Kom. Vi skal lige ind og købe nogle croissanter, smukke. Vent lige der. Min prinsesse, hvor er du? Vi må søge efter hende hjemme på slottet. Kom, kom. Hallo? Jeg har din datter, og hvis jeg ikke får 10 milliarder i en solnedgang, så ser du hende aldrig igen. Vent. Hvordan ved jeg, at du virkelig har hende? Tal! Far, Prinsesse! hjælp mig, red mig. Jeg skal nok hjælpe dig, skat. Lad mig tale med manden igen. Klokken 8 ved vejen. Hvad er der præcist? Hvad sagde han? Lad mig bare sige det sådan. Vores fremtid på Hawaii er reddet. Bra! Kom, så skal vi med mig. Min lille datter! Giv mig penge først. Kurs, kurs, kurs.